Der var engang en konge og en dronning af Boldeborg. De havde en søn ved navn Lukas. Lukas ville have sig en prinsesse, men det skulle være en ægte prinsesse. En dag drog han ud for at finde en prinsesse. Han cyklede i 4 dage og 4 nætter i modvind i søen efter sin udkårne. Indtil han til sidst så en prinsesse, prinsesse Emilia af Marguerittenborg. Prinsessen havde langt, flot, blondt hår. De snakkede i noget tid. Kemien var der. Hun kyssede bare ikke så godt. Og havde grimme tænder. Føj. Prins Lukas stod videre ud i landet. Han satte sin jernhest og udforskede stedet efter sin eneste ene. Der gik ikke lang tid. Der stod hun. Prinsesse Sofia af Fjederborg. Hun var høj og tynd, men boede på en meget grim borg. Han snakkede i noget tid, men til sidst fik Lukas nok. Prins Lukas drog igen videre. Og indtil han mødte prinsesse Anna af Vanillenborg. Snakkede lidt, men Anna levede heller ikke op til Lukas' standarder. Efter en måned vendte Lukas hjem, men uden en prinsesse ved hans side. Han går ind til dronningen og kongen med skam i hjertet. Kongen blev rasende og gav Lukas stuerest i 2 uger. En kold sommeraften midt i Lukas' stuerest bankede det på døren. Dronningen af Boldeborg åbnede, og udenfor stod der en flot ung prins. Prins August af Trampenborg. Dronningen inviterede prinsen ind. Efter filmen skulle prins August sove på en trampolin. Men hvad prins August ikke vidste var, at dronning Claudia havde fjernet en fjeder for at se, om prins August var en rigtig prins. Næste morgen havde prins August rigtig ondt i ryggen. Au, au. Prins Lukas blev rigtig glad og løb ned til kongen og dronningen for at fortælle, at prins August havde ondt i ryggen.
Lukas er så glad, kom prins August op til dem. Prins Lukas og prins August bliver forelsket hinanden og rider lykkeligt.